Mine damer og herrer, i aften i Ibos talkshow kan I møde Jonas Schmidt og Mia Lyne. Men byd først velkommen til jeres vært, Ibo. Velkommen til jer ser derude og sådan noget der. Meget for at være studievært. Velkommen til Ibos talkshow. Jeg hedder Ibo. Giv den op for min... hvad er du egentlig, Reza? Jeg er sådan der enmandsherre. Giv den op for min enmandsherre! Reza! Alle sammen sjuf med i dag. Vi har en ordentlig syg program til dig, sådan der. Alle shababs er i huset, alle shababs. nej, hvorfor sjov? Ret der stå ud. Du skal forstå en ting. Det kan godt være, at Ibo står her, der er en masse hvide mennesker og alt muligt. Men det handler om at komme fra bunden og prøve at se, om man kan få succes. Mig, jeg har lige noget, jeg skal vise jer, hvor jeg kommer fra. Sjuf med her. Halla. Hvad sker der? Film, når du har været kongen og tilbage. Så er vi her. Blokkilde. Prøv at jeg sværger det her, ikke? Lige præcis her, som er på toppen af verden. Det der center, det er ikke. Det er mig, der ejer den der fucking firkant. Og det har jeg altid gjort. Øst, vest, Tjovstrup bedst. Sådan er det. Halla. Sygt. Sådan der, så ved alle. Hvis I er i tvivl, nu ved I, hvor vi er fra. Vi er fra gaden. Blokkilde 2630. Er det ikke rigtigt, Reza? Lige pludselig, vi har eget studie og alt muligt. Latter med gul og får regn ned på den der disk og sådan noget der. Jeg er ude og skaffe en gæst i dag, som vi alle sammen kender hende. Hun har lavet reality-fjernsyn i sådan der 7 år. Hun er den største stjerne af dem alle sammen. Hun kommer selv fra bunden af. Hun kommer fra Smørum, ikke? Jamen, det er lige været sådan der chat på Tingbjerg. Alle sammen, så godt imod Mia Lyne! Velkommen til. Tak for det. Har du det godt? Ja. Sygt. Du er også flot. Ja, tak. Grunden til, at jeg sådan der holder lidt igen, det er også fordi, jeg ved sådan der, at du er jo gift med Frank Hvam, og vi har set dig i Kloven og det griner og sådan noget. Hvordan er Frank egentlig til daglig? Er han så dum, som vi ser ham sådan der i fjernsynet? Sådan der, altså nu er jeg ikke sådan gift med ham jo i virkeligheden. Men altså, I laver sådan et reality-program, det der Kloven og sådan noget. Ja. Altså, det er jo ikke et reality-program. Der har du misforstået det lidt, tror jeg. Nej, jeg tror, der er nogen, der har snydt dig så, fordi du har været sådan der hver dag nærmest de 7 år på Zulu, jo. Ja. Så du er blevet filmet, hvis det var, du ikke vidste det. Ja, hvad men altså, det er sådan en rolle, i hvert fald jeg spiller. Frank, det kan man diskutere måske. Hvordan med ham, men altså... Får du patter for det, eller hvad? Får du... Patter? Nej, patter. Patter? Ja, du har patter, det kan jeg godt se. Men, om jeg får nogle større for at være med? Ja, nej. Det kunne man godt forestille sig. Ligesom at Linse Kessler laver reality, så kunne hun også store patter. Men det er ikke det, jeg mener. Patter, det betyder penge, sådan der. Okay. Ja, om jeg får gode penge for at være med. Ja, præcis. Altså, nej, jeg tror, at folk vil blive lidt skuffet, hvis de vidste, hvor meget man egentlig får. Så du er bare med i reality, fordi så er det gratis eller noget. Sygt. Men har han virkelig sådan en lille glæde? Altså, hvis der er noget, han spiller jo, det kan godt være, at han bare er sådan en lille dreng, og en ordentlig... Jeg har altså ikke fået set den, så det ved jeg ikke. Men kan du godt lide at se små drenges... Nej. Hvorfor er du så med i noget, hvor de viser små drenges... Altså, jeg kan fortælle dig, at den lille du ser i filmen der... Det er faktisk Franks. Den er meget flot lavet. Det er sådan nogle meget dygtige... Det er klart, at det er hans mor og hans far, der har lavet det. Ja, nej, den er lavet af sådan noget voks eller sådan. Nå, det er ikke hans... Nej, det er det ikke. Sygt. Ja. Så man laver bare sådan en stand-in... Det er en meget...
den var flot, ikke? At det var godt lavet, synes jeg. Jeg vil helst ikke sådan der snakke om små børns... Nej. Det er forkert og sådan noget der. Jeg forstår mig ret, er det ikke rigtigt? Lige pludselig, I er pædofil. Jamen, det er rigtigt. Det ville være mærkeligt. Men nu var det dig, der spurgte til den, så ja, det er selvfølgelig rigtigt, nødt til at svare. Det er rigtigt nok. Jeg vil bare lige høre sådan der... Du virker normalt, når man ser dig i fjernsyn og sådan noget. Du er lidt sådan lidt generet, er du ikke? Egentlig ikke, tror jeg egentlig. Okay, videre til næste spørgsmål. Har du sex normalt? Det betyder, at man ikke skal svare, ikke? Du skal forestille dig, at du er til afhøring lidt. Så hvis jeg spørger dig noget, så skal du svare, for ellers skal vi ikke lave fjernsyn, jo. Nej. Jamen, altså, heldigvis så er jeg nået... Nu er jeg blevet så gammel, så jeg... Det er slut. Nej, så jeg er sådan... der er noget, jeg ikke svarer på. Nå, der er noget, på den vi måde. ikke skal... Det er privatliv og sådan noget der. Ja, der er så nogle måske ikke sex, grænser, men hvem vil... hvor jeg ikke gider... Det gider jeg ikke sidde og snakke om i sådan en talkshow. Jeg skal lige finde de næste spørgsmål, så. Har du mange? Ja, jeg har en del. Ja. Sådan. Okay, det er ikke sådan rigtig sådan der om sex. Det er mere sådan der, kan du bedst lide syltetøj eller mælk eller sådan noget, ikke? Er du mere sådan asiatiske mænd, danske kartoffel mænd, eller er du til for eksempel sorte mænd? Altså, jeg skal lige have danske kartoffel mænd, eller asiatiske små kinesermænd. Eller sorte mænd. Store sorte mænd. Hvis jeg skulle vælge mellem de tre, så vil jeg vælge en stor sort mand. Hop! Halla! Sådan der! Yes. Sygt. Faktisk, jeg kan godt lide sådan, når folk i studiet, normalt de kommer bare ind og siger, så er jeg engang sådan der. Men jeg laver alle mulige kedelige ting. Men jeg vil gerne lave noget med dig, der er sådan en lille leg. Ja. Fordi jeg kunne godt tænke mig måske også, fordi nu er jeg blevet rigtig kendt og sådan noget, ikke? Er det ikke rigtigt, eller hvad? Ja, men der er en show, hallo. Måske på et tidspunkt at blive skuespiller. Så det, hvis vi kunne lege, at det var klovn, ikke? Ja. Og du spiller Mia. Ja. Og så ræser du Kasper. Ja. Og vi kommer hjem fra byen, vi har busset hele natten. Men jeg spiller Frank på den måde, jeg vil spille Frank på, ikke? Ja. Du skal lige sige værsgo. Ja, kommer ikke ind? Nej, jeg sidder du sidder bare. Ja. Okay, så nu er I kommet hjem. Værsgo. Hvad så, Mia? Jeg har noget, jeg skal sige til dig. Ja. Mig og Kasper var ude hele natten, og vi er kommet til at snakke med nogle gris. Hvad er I kommet til at snakke med? Med nogle gris. Nogle grise? Nej, ikke nogen grise. Du skal kalde mig Frank, jo. Ja, det har jeg lige gjort, ikke? Så prøv at slappe lidt af og fortæl mig, hvad det er, der er sket. Jamen, jeg slapper hele dagen. Mig og Kasper introducerede mig til sådan nogle gris, og så var det, vi dansede, og de begyndte at twerke ud over det hele. Kasper, hvad er det? Hvor er det? Jeg var ikke med, Mia. Han lyver. Og så han begynder at græde. Men du er nødt til at snakke ordentligt, for jeg kan forstå, hvad det er for noget gris eller gris, eller... Men Mia, jeg elsker dig. Ja, det ved jeg godt. Men jeg kan også godt lide at andre. Ciao, det her, du plejer at sige sådan noget. I er altså Frank. Vi vil bare gerne... I er altså Frank. Præcis. Giv en kæmpe hånd til Mia og Lytter. Til jer, der kigger med derude. Vi skal møde endnu en kvinde, faktisk. Jeg ved ikke rigtig, hvad hun egentlig sådan der laver, men hun arbejder sådan et specielt sted. Fordi det er den største slot, der er i Danmark, hvor folk bestemmer. Det er der, hvor vi kender Nancy Carter. Det er der, hvor Helle Che, hun sidder og laver ikke en skid. Prøv lige at følge med her. Det er nu, vi har chancen for at bevise, at du kan lave de her ting inde på Borgen. Og det er sgu en rigtig journalistopgave. Jamen, jeg er ikke journalist, jeg er perker jo. Hende, du skal snakke med, det er Özlem Cekic fra SF. Özlem Cekic. Det er altså en, der har arbejdet sig op helt fra bunden af. Halla, det op. Er der ikke rigtig livet, eller hvad? Bare lad være med at op. Hvad mener du hvad skal Sygt. I er på Borgen. Det er sygt. Sidder der, hvor kongen bor. I dag vi skal snakke om sådan der med at komme fra bunden og alligevel nå en sted hen i sin liv, hvor man føler, man er noget, du ved. Vi skal snakke med... Hvad hedder du?
Jeg hedder Özlem Cekic. Ærligt talt, har du nogensinde overvejet at gå ind med en vest, bare lige trække den, og så springe hele og så blive, du ved, sådan der helt i Mellemøsten? Nej. Sygt nok, men der er de der politikere over det hele. Pas på dem, men de anholder os bare. Hvor filmer ham der? Der er sådan en kæmpe statue af ham der, prins Henrik. Jeg ved sådan, at du er uddannet sygeplejerske, ikke? Ja. Altså sygeplejerske, sådan, det er lidt pigernes svar på teknisk skole, eller sådan der, ikke? Og nu er du bare politiker. Du kan blive statsminister i morgen. Det er sgu da ikke... Det er sgu ikke rigtigt at være sygeplejerske. Det er da sådan ret sejt og ret vildt. Tænk at kunne redde liv og... Jo, men hvorfor er du så ikke mere, jo? Det er fordi, man redder jo også lidt liv herinde. Det er jo også... Altså, politik er jo også sådan på den måde, hvor man prøver at gøre en forskel for nogen. Og derfor så er jeg her på Christiansborg. Du kommer med en forslag. Så sidder ham der, Joachim B. Olsen. Har du ikke lyst til at vutte ham ind? Altså, nu går jeg jo til karate, så jeg ved jo, hvordan man skal slå rigtigt. Jeg har jo blå bælte i karate. Tror du helt privat på, at Pia Kjærsgaard, hun måske har været i en svingerklub? Og det er bare sådan underlige tanker at få. Jo, tak fordi jeg måtte spørge dig om alle de her spørgsmål. Folkevalgte politikere, der møder manden fra gaden. Jeg sværger, det har været rigtig, rigtig vildt at møde dig. Det har været sådan der helt sygt. Jeg har det lidt som om, at du er den kvindelige Obama, og mig, jeg er bare sådan der 50 Cent, der kommer lov til at være med. Sådan der, de måske bliver inviteret, jeg ved det ikke, til din første fødselsdag. Jo, Pia Kjærsgaard, du har grimt hår, sådan er det, du har fed lov. Ud af min land, fordi jeg tager det tilbage, og sådan er det bare, fordi du har det. Og ved du hvad, Søren Espersen, du er bare nar. Nej, det var bare lidt hurtigt. Ikke fra talerstolen, jeg får problemer. Jeres rengøringsfolk, er det egentlig perker? Vi siger tak til Özlem. Der kommer nogle reklamer. Følg med. Efter pausen kan du møde Jonas Schmidt. Den er mega farlig, man må aldrig pege. Og se Ibos jagt på Eurovision. Hvorfor er det, at Eurovision skal være på DR, og ikke TV3, hvor jeg kommer fra? Yes! Velkommen tilbage til studio. Vi skal have vores næste gæst i spil. Jeg var ude at besøge ham. Han er grineren. Han bor faktisk sådan rimelig ghetto, og kommer vel egentlig også fra bunden. Han har i hvert fald haft masser af succes. Kig lige med her, så finder I ud af, hvem det er. Ham, der bor herinde bagved, det er ham, der spiller, ham der Dolph. Ham, der den blå bamse, han råber hele tiden og sådan noget. Han er ordentligt grineren. Jo, det er det sorte bud. Nej, det er bare for sjov. Et øjeblik. Jo, hej. Hej. Ibo. Jonas. Hej, Jonas. Hej. Vi ringede til dig der for at høre, om du har lyst til at være med sådan der showprogram. Ja, det vil jeg meget gerne. Er det et program, du skal lave, eller? Ja, jeg har fået min egen talkshow sådan der. Okay, fedt. Det er dig, der ham der Dolph, ikke? Jo, blandt andet. Jeg har lavet rigtig mange andre store, succesfulde ting også. Nå, okay, sygt. Kom ind. Du må godt lige komme indenfor. Helt sikkert, Ruller. Men jeg tænkte bare på, om jeg kunne foreslå noget, fordi at jeg har næsten haft mit eget show. I hvert fald været med i rigtig mange. Så du fik aldrig din egen show? Jo, det kunne jeg sagtens have gjort. Der har jeg bare valgt at være gæst. Men de ville ikke have dig sådan? Jo, jeg har bare valgt at være gæst i stedet for. Hvis fotografen lige kan komme med. Den der må du gerne tage med. Er den ikke meget fed? Jo. Gå ind. Ja. Ja, vi har haft sådan der oppe i gården, hvor ja. En, der hedder Mädchen, han fik skudt benet af. Okay, fedt. Så gik vi over på politistationen, så var sådan noget, er det der eller hvad? Du er dum chef, mand. Ja. Men den er latter sådan noget. Ja. Måske hvis vi får Preben Elkjær med, eller en eller anden. Ja, så kan du skyde ham. Præcis. Men det synes jeg ville være super fedt. Jo, fedt nok, du gider være med, hvor jo, tak for snakken. Det var også lidt. Du er en ordentlig chef. I kan bare ringe, så er jeg klar 24/7. Det er også vildt lang tid siden, jeg har lavet noget, så det ville være super fedt. Helt sikkert, Vuller. Du er flink nok der. Okay, tak lige meget. Vi ses, Ibi. Snakker du om Ibi, mand? Jeg ringer til dig. Yes. Jeg venter. Ja. 22 11 46 87. Ja. Fedt. Super. Ses, super fedt. Mine damer og herrer, I må lige give den ordentligt op for Jonas Schmidt. Tak. Godt, du kunne komme. Dejligt. Jamen, tak fordi jeg måtte. Ja, selvfølgelig må du det. Du har våben i din lejlighed, selvfølgelig. Vi er dækket ind. Ja, jamen, det er jo fordi, jeg har lavet meget tv med våben. Laver du også tv med våben lige i øjeblikket? Hvad laver du egentlig for Nej, tiden? jamen, jeg laver tegnefilm meget, hvor jeg lægger stemme til.
Og så har du lige en gøb med en, hvis der de siger sådan, Ja. Nej, men så jeg får tit smadret. noget ind med våbenlyde, sådan noget. Og sådan noget. Hvad? Eksplosioner og sådan noget. Er det dig, der siger det? Det hedder Geräusch. Geräusch? Er det noget, man ryger, og så siger du det, eller? Det er noget, man laver til lyde til film. Så kan du sige som en Uzi? Ja, det kan jeg godt. Prøv lige at forestille dig, hvordan... sygt. Hvordan lød det dengang, at Lilla, han prøvede at nakke Sandberg? Reza har også gået til det der røg. Hæft, hvor sejt. Ja. Ja, det er sygt. AK-47, den siger sådan... Men er det ikke lidt underligt, det er dig, der siger det normalt, så kan man bare sådan der... Reza, har du ikke nogle gunshots på den der maskine? Jeg har så en rigtig syg, faktisk. Må jeg høre? Prøv at vente, 2 sekunder og låt den. Jeg har Vi venter bare. Prøv at vente, den er rigtig syg, faktisk. Hvad er det der? Den er ikke så god, synes jeg. Det er en knaldperl. Den er ikke super fed, den lyd. Men har du nogen uddannelse? Nej. Eller er du bare uddannet kendt? Jeg er uddannet kendt. Hvor Gået går... meget op i at prøve forskellige ting af og sådan noget, ikke? Har du nogensinde prøvet porno? Nej, jeg har været meget, meget tæt på. Hvordan er du tæt på at lave porno? Enten er den inde, eller også men det var sådan noget diskussion på et tidspunkt om at lave pornofilm med kendte. Det var ret tæt på med kendte danske skuespillere. Mads Mikkelsen, han var også frisk. Hvor man skulle have hjelme på. Styrthjelme. Så man ikke kunne se, hvem det var. Okay. Tror du, jeg kan komme med i sådan der film? Helt sikkert. Jeg vil gerne være kendt for hans men så jeg vidste den til alle. Bare sådan der slong ud over det hele. For eksempel, jeg kunne komme over, så kunne jeg bare lave sådan der, Jonas, slong lige ned på dig, så kan du bare sådan... det vil være lidt. Det vil være lidt det vil være sjovt, ikke? Så der lugt til det. Ibo. Det er fint. Jeg har taget to revolver med. Sygt! Det er 2 Smith & Wesson, hedder de begge to, ikke? Og patroner. Det er sådan en lady special. Den er lavet til en pige, kvindehånd. Så holder du den, jeg holder den anden. Den er for kraftig. Det her, det er 357 Magnum, så den er rigtig... det er altså den er mega farlig. Man må aldrig pege. Man må heller aldrig pege på nogen. Nej, det er klart. Den er kraftig, den her. Og det her, det er kun 38. Så du tror, instruktøren sådan, giv mig en rolle? Nej, men det kan da jo godt være, at jeg gør det. Altså, jeg mener bare, jeg gør det også der for at vise, at jeg ved noget om våben og sådan noget. Ikke? Vil du råde mig til... Må jeg ikke lige holde den stor? Jo. Men du må ikke trykke den af. Nej, det er klart, det er klart. Det er 357 Magnum, den er ret kraftig. Det lyder som en rigtig lækker is også. Ja. Hvad hedder det? Vil du... Fordi jeg har faktisk fået sådan en der opgave for TV3, fordi de er sådan lidt tv-branchens svar på at være mafia, forstår du, mener? Ja. Så de siger til mig sådan, Ibo, kan du ikke tage ud sådan der? Der er en stor program, der hedder Eurovision. Og de snakker om det alle sammen og sådan noget. Ja. Så de sagde til mig, at jeg kan få flere parter, hvis der jeg tager ud og skaffer Eurovision til TV3. Vil du råde mig til at tage den her med? Nej. Okay, vi lader lige afslutningsvis vil jeg også godt lige sige, Ibo, de der våben der, de er kun lavet til film. De er ikke rigtige. Nå, så det er bare fake? Ja, du må godt trykke den af. Prøv at trykke den af. Er det rigtigt? Ja, prøv at trykke den, siger bare klik. Nej, så snod der kan slet ikke komme patroner i den der. Men jeg har en anden måde, hvordan man sådan der kan få programmer over til TV3. Hvis I gider at kigge med her, så har vi en lille snas til jer her. Sjuf med. Halla. Sygt. Vi skal ind og snakke om det der Eurovision. Melodi Grand Prix. Indenfor på det er sygt nok. Professionel. Blondiner. Hej. Vi har sådan en aftale med Jan Lundme. Okay. Ham, der ejer din job. Ja. Er det okay, vi går ind og snakker med ham? Selvfølgelig. Tusind tak. Det er ordentligt stort, du. Sygt, jeg har da så en brandbil. Der er ild i den på det her. Ibo kommer og fucker deres liv op. Eurovision. Undskyld, har du set Jan Lundme? Jeg tror, det er ham derovre. Sjuf. Syg trøje, ja. Hej, det er dig, der er Jan, ikke? Jo, hej. Hej, jeg hedder Ibo. Hyggelig at møde dig. Jeg har en talkshow på TV3. Vi har sådan der tænkt over nogle ting sådan der med Eurovision. Ja. Hvorfor er det, at Eurovision skal være på DR, og ikke TV3, hvor jeg kommer fra? Det er jo DR1, kan man sige, der har Melodi Grand Prix. Så det bliver svært bare sådan at flytte det fuldstændig over. Hvor meget koster det at lave hele det der Eurovision? 3 dage, alle de der deltagere? Det er svært at sige helt præcis, men 190 millioner. 190 millioner? Ja. Det går, man ikke betaler licens, hva'? Hvad vil du helst kigge på? Lise, Rønne eller Linse Kessler? Helt ærligt, altså, den ene hun er helt flad, den anden hun har ordentligt sådan der.
Altså, jeg er ikke et sekund i tvivl, det må jeg sige. Altså, jeg elsker Linse Kessler. Men det, Præcis, så vi får det over. Nej, men jeg vil 100 gange hellere se Lisa Rønne som vært i Eurovision Song Contest. Det må jeg indrømme. Så næste år, så er det Linse, så får vi det over, eller hvad? Der skal nok arbejdes lidt med brystpartiet, tænker jeg. De kan ikke blive meget større, eller? Ordentlig gris der, Jan. Du kan godt mærke, at den kommer længere over TV3, Ah, det kan jeg sgu ikke mærke, må jeg sige, men okay. Jeg synes, det er godt forsøgt. Hvis det nu er, at jeg samler alle mine shababs, ikke? Og jeg lover dig for, at du får fri adgang på staden, vi sørger nogle sådan noget, så får vi det over. Okay. Problemet er, at jeg har haft psykose. Men vi har fundet ud af sådan der, at vi får det over, måske ikke i år, næste år. Det var hyggeligt at møde dig, Jan Lund. I lige måde. Ha' det godt. Chefen for det hele. Alle sammen, giv ham en stor hånd. Ham, der han redder jeres dag hver dag. Sådan er det. Syre ham, der han bare ryger på DR. Det er helt vildt, det der. Jeg har det bare sådan her. Næste år, så har vi Eurovision på TV3, og så stiller jeg op med nummer. Det var fedt, I kunne se med i dag. Jeg håber, I har haft det grineren. Jeg håber, I har haft det grineren i studiet. Resta, lad os spille vores Melodi Grand Prix.